Hans Christian Andersen Airport i Odense. Og her har vi en TCV. Det er en standardmodel fra 1986. Den har 28 hestekræfter. Men er det nok til at slå disse to heste? TCV er den franske forkortelse for to heste. Denne TCV bliver kaldt Hippie og er ejet af Erik Olsen. En TCV er jo en personlighed, og hvis man først er falden for en TCV, jamen, så er der jo ikke andre biler end en TCV. Så det er en ener. Den jyske hest, også kaldet bryggerhesten, er avlet til at trække ploven, og den er Danmarks nationale trækhest. Jeg har hestene, fordi vi gerne vil have en hest, der kan trække vognen med hele familien i. Og så synes jeg, det kunne være sjovt med en gammel dansk hesterace. Dysten er et kapløb over 50 meter. Duellanterne starter samtidig og har begge en vogn spændt efter sig. Hov. Det er godt nok nogle store heste. Ja, der er lidt trækkraft. Det kan være, at du kender den bedre fra Carlsberg. De bruger dem foran deres ølvogn. Der kender jeg den. Hvor hurtigt kan sådan en... Ja, 30 stykker kan den måske nok køre. Hold da op. For at vinde, så skal vi bare hurtigere afsted fra start af. Vi skal nok vinde det her. Det er jo en fransk bil fra dengang, de var bedst. Men hvor hurtigt kører sådan en? Den svinger fint mellem 70 og 110. Og så skal det gå ned og bakke, før den kommer op på de 110? Det skal det absolut, ja. Fordelen er, i TCV'eren, der er det mig, der bestemmer. Vil jeg det ene, eller vil jeg det andet, så har jeg de moderne hjælpemidler. Hvor en hestevogn, der er det jo en hest, der har sin egen mening med, hvad den vil. Hvem vinder? Er det A. TCV'en med Erik Olsen bag rattet. Den har 28 hestekræfter. Og bil, chauffør og anhænger har en samlet vægt på 900 kilo. Eller bliver det B. De to heste med Jesper Sørensen og søn som kuske. De har 8 ben, og heste, kuske og vogn har en samlet vægt på 2.300 kilo. Ja, hvem får først tilbagelagt de 50 meter? Bliver det A, TCV'en, eller bliver det B, de to heste? Afstemningen, den begynder nu. Lad os tage et kig på, hvad deltagerne i studiet tror. 9 har altså satset på, at det er TCV'en, der er hurtigst, og 6 tror, at de to heste, de kommer først. Pernille, er det et hestepigehold, vi har heroppe? Det er det ikke, nej. Nej, bilfanatikere. Det må der være. Er I det? Ja, vi er i hvert fald mere til Top Gear, end vi er til heste i hvert fald. Ja. Vi har taget af. I har taget af, er det bilen, der er den hurtigste? Yes. Vi tror, at bilen har en større fordel, fordi det er på asfalt. Ja. Hvor en hest har lidt større fordel, når det er på græs. En hest kan simpelthen ikke ride på asfalt, mener du? Jo, men vi tænker, at den er hurtigere på græs end forhold til på asfalt. Har du nogensinde set en TCV køre? Eller, altså... Ikke nu, men det kommer jeg nok til. Måske. Mette? Ja? Er du en hestepige? Overhovedet ikke. Nej. Men alligevel har du satset på hestene? Og det er netop derfor. Fordi jeg ved, jeg har kørt, jeg er født, må jeg ved at sige, i en TCV. Du er blevet født i en TCV? Ja, nærmest. Jeg kan huske, at vi har holdt stille i Alperne med sådan en TCV, og mig og min søster er sådan en gammel hippiebarn. Vi måtte ud og skubbe den der TCV op. Og siden da tog I hestevognen til Alperne? Og siden da har vi kun kørt i hestevogn, plus at holdet siger heste, de accelererer klart hurtigere. Okay, der er kun en måde at finde ud af det på. Det er ved at få sat gang i ræset. Det er sandsynligvis første gang, at landingsbanen i Odense lægger asfalt til et så specielt kapløb, som er i vente her. Her gik starten. Jeg synes, det ser ud til, at TCV'en kommer fint i gang, men det gør hestene altså også.
Så er det med hurtige gearskifter og hurtig koblingsbetjening fra Eriks side. Han er altså kommet bagud. Det er Sørensen og Søn på hestevognen, der fører klart. Så skal han lade den op i 4. gear. Vi skal over de 40 km i timen, Erik. Ellers så kommer du for sent. Han må give den fuld gas. Hestene holder et fint tempo. Kan han nå en slutspurt her, Erik Toussaint? Han halter ind på den, men nej! Det bliver hestene, der sejrer klart over maskinen i form af den franske 80'er-bil. Mere end en vognlængde er der til forskel mellem de to kombattanter. Fanden så også, vi ikke vandt. Tak for kampen. Tak for kampen. Det var en fornøjelse. Ja. Men der var jo lidt fart på. Og en oplevelse. Ja, tak skal du have. Ja. Hesten sagde bare, og så løb den. Stort tillykke til hestene og til de 6 deltagere herinde i studiet, som altså er videre.